God aften. Den er 5 minutter 9. Fik vi lige at tænke på at se TV-avisen. Ser YouTube i ham. German in Venice. Ser også det der hedder Wreck Showtime. Sådan en horror, komisk eller andet halløj. Så lad os poppe noget popcorn. Det blæser voldsomt ud. Jeg vil faktisk gerne se TV-avisen. Der kommer lige om 5 minutter. Så skal jeg lige røre det. Jeg kan se den der TV-avis på grund af et storm og sådan noget. Lige have nogle popcorn lige pakket tænder, vil nok være en god ting. Så er der for rigeligt at spise i dag. Så det går ikke så godt med min diæt, jeg går op i vægter. Så vi skal også igennem vinteren her. Så det er snart lige 14 dage mere, så vi skal se færdig med vinter. På 3-4 uger. Jeg har jo siddet her alene hele vinteren, jo. Jeg er træt af det jo. Så jeg har jo lige spist få timer siden, men nu spiser jeg igen her. Så gør du svære for mig at tabe mig. Så men det er også, det er min fredag aften også det her. Det er ikke så godt derude. Det er i hvert fald nok dårligt, det her tentur til Lidl. Det er da ikke sådan lige overvejet. Men hvad er jo YouTuber? Man kunne godt gå ud og filme. Så skulle jeg have et bedre kamera. Skulle have et GoPro. Kan lige drikke... Yes, jeg er træt lige siden jeg står op. Jeg har fået lavet noget i dag. Jeg har fået lavet nogle videoer om mit living in a box. Nej, nice. Man havde sådan en lille trækasse. Der er også hjemløs i Hamburg, han render rundt der. Ham der German Venice, han render rundt nede i Hamburg her. Han ligger hjemløs også. Ikke lige der lå der en der. Der ligger en hjemløs der under tæp mange steder i Hamburg. På det han kommer fra, det er ham der German Venice. German. En Venice, som bor i Los Angeles, nede ved den der Venice Beach, hvor der er masser af hjemløse på gaderne her, og vant til at se. Men der er så meget, meget koldt her. Så han lægger mærke, så står der også en hjemløs hernede, et eller andet sted der. Der nede lå der også en hjemløs, så zoomer lige ind der. Ligger en hjemløs der. Sådan rundt omkring. Så der er mange 100.000 hjemløse i rundt omkring i Europa, og det er altså ikke så også i Svæt Danmark. Og Tyskland også, for forstå mig koldt det er hver uge for noget, når det blæser og stormer sådan. Der er folk, der er psykisk syge og hjemløse også, som ikke er kommet i læge for den her regn og sådan noget. Men der er mange steder, det er fordi de så ind til storbyen, fordi der er jo mange steder, der er åbent om natten, simpelthen er laven og sådan nogle steder. Man kan jo altid gå ind og lade som om, man skal købe noget. Lige 5 minutter eller sådan noget. 5-10 minutter, gør det for varme og lade som om, man skal købe et eller andet. Og man der er også ting, der er åbent sent, der er McDonald's og sådan nogle ting. Burger King og sådan nogle steder er jo åbent, jo. Så bare man er sådan nogenlunde normalt pænt tøj, så kan man jo godt lige gå derind
Jeg ved ikke, om der er offentlige toiletter på McDonald's. Det tror jeg næsten, der er. Jeg tror, på mange McDonald's er der nok toiletter på deres kunder. Så jeg tror ikke, det er sådan, at toiletterne er låst af, så man skal bede personalet på McDonald's om at åbne dem. Det kan godt være, at der er det. Men altså hjemløse, der ligger overlevet, de ved efterhånden, de lærer jo, hvor der er toiletter, hvor der er vand hen. Hvor kan de fylde vand på, hvor kan de lade deres mobil op, jo. Hvor der er åben hen. Hvor der er lidt varme hen. Hvis der er et indkøbscenter eller andet, de stadig ved, hvor det er sådan ting, jo. Så det var nemmere, hvis man havde sådan en lille boks med sig. Klar til TV-avisen. Vi kan lige nå det der. Vi kan starte sig selv. Det er nyheder. Storm over Danmark. Vind stod af orkanstyr. Vind er jeg kan optage lyden. Yes, den er startet til avisen. Så jeg vil lige hælde popcorn op. Så er Mads der ikke vil poppe det. Rigtig mange, der ikke blev toppet her. Men jeg vil også gerne til TV-avisen, nu skal jeg nu sælge de. Så jeg vil gå ind og se den der TV-avis. Så laver en video bagefter.